fantastisk idé! Jeg vil give Alex det mest skræmmende filmshow nogensinde. Til dette har jeg brug for at lave et specielt bord med et hul i midten. Lad os tage en pap og skære en cirkel ud i den. Dæk det derefter med stof og skær et hul. Det vigtigste er, at det passer perfekt til dit hoved. Jeg har også brug for en spand popcorn. Det vil være lokkemad for Alex. Jeg forestiller mig, hvor glad han vil blive for at se Det er ansigt i popcorn.